Jeg fik læst meget højt, da jeg var barn, både af min mor og min far. Og specielt min mor elskede skønlitteratur meget højt. Og ved at være omgivet af så mange bøger og så meget læsning, så blev det meget naturligt for mig, at jeg også kom til det. Og fandt, at sprog og litteratur var den måde, som det var. Jeg vil ikke sige naturligt, men på en måde ønskværdigt at udtrykke sig igennem. Så jeg begyndte at skrive, da jeg var 12-13 år. Jeg skrev digte først, og så blev det senere hen prosa. Jeg tror bestemt ikke, det havde noget med flugt at gøre, da jeg var barn. Og det har jeg næsten heller aldrig tænkt på sidenhen. Jeg tror, at det var det, at der blev oprulleret forunderlige verdener. For eksempel det lille hus på prærien, som en verden, man kunne være i meget lang tid. Og så var der Astrid Lindgren og Dr. Doolittle, som jeg faktisk tror har præget mig ganske meget, har jeg tænkt på her i denne tid, hvor så meget handler om dyremishandling, for eksempel i landbruget. Og andre steder. Dr. Doolittle, han er jo sådan en, der tager ud og frelser dyr. det lyder måske skørt, men jeg er sikker på, at de ting, man læser tidligt, kommer til at præge en. Altså, hunden er med til at strukturere min dag. Ikke? Jeg går tur om morgenen, skriver hele formiddagen, går en tur igen, og så skriver noget eftermiddagen. Gåture hjælper tanken til at blive løst. Og hvis der er et problem, så kan det ofte løses, når jeg går. Altså, det at bevæge sig, det er at få frigjort tanken. Så derfor er det utrolig befordrende. Altså, jeg har haft min hund, mens jeg skrev de sidste 6 bøger, som jeg synes er mine bedste bøger. Og der har jeg gået vældig, vældig meget. Ofte er det i faser, før jeg har startet på en bog, at jeg bruger min notesbog ganske meget. Altså, jeg kan samle noter et helt år. Og det er alle mulige betragtninger omkring, hvad jeg læser, hvad jeg foretager mig, og hvad jeg kunne forestille mig at skrive om. Så kommer jeg i gang med en bog, og så bruger jeg ofte computer ganske meget mere, også til helt ny tekst. Men notesbogen kommer meget ind i billedet, når jeg får en idé til en scene, og så ligesom skriver den hurtigt og råt igennem. Notesbogen har med det rå, ubearbejdet og mere direkte at gøre ofte. Men så snart det kører virkelig godt med en bog, så skriver jeg stort set bare på computer. Jeg tror, at det er det felt i min tilværelse, hvor jeg har været mest tålmodig. Der gik 10 år, fra jeg for alvor begyndte at skrive, til min første bog kom. Og det var jeg glad for. Det betød ikke, at jeg ikke prøvede at få noget udgivet, og jeg blev mægtig skuffet, når det ikke lykkedes. Men jeg kom så til at debutere med en bog, Køkkenet, Gravkammeret og Landskabet, som jeg var virkelig tilfreds med. Som jeg stadig synes er i orden. Som min første bog. Ja, så tålmodighed. Og det er jo, har også at gøre med, hvordan det er at skrive. Fordi at skrive er at synke ned. Nu har jeg aldrig mediteret, men jeg forestiller mig, at det er i familie med at meditere. Altså at synke ned i mig selv og glemme mig selv. Og tiden kommer til at gå på en helt anden måde. Pludselig er der gået en hel formiddag, uden jeg har lagt mærke til det. Og det føles som den rigtige måde at bruge tiden på, at glemme tiden. Altså, mit sprog er meget ekspressivt og på en måde voldsomt, men det er inddæmmet af en stærk formbevidsthed.
Og så kan jeg udtrykke mig meget kort. Altså jeg kan få vældig meget med på næsten ingen plads. Og det tror jeg måske har at gøre med, at jeg skrev digte i lang tid. Og det er et godt sted at starte, hvis man vil arbejde med koncentration og fortættethed. Fordi fortættethed og koncentration, det må næsten være nøgleordene for det, jeg gør. Sætter betydningsfulde sætninger, der bærer meget mening, klods op og ned af hinanden, i stedet for at have lange overgange, eller noget, man kunne tænke på som ørkner. Og jeg har heller ikke mange gentagelser med. Så det er ligesom min metode, altså at fortætte. Jeg tror, at det, der er fælles for alle mine karakterer i bøgerne, det er, at man møder dem i, hvad man kunne kalde sådan nogle eksistentielle spidssituationer. Og at mine bøger måske kan sammenfattes under begrebet sådan en slags eksistentielle dramaer. For eksempel, man møder dem, når de er forelskede, når de føler sig meget ensomme, når de er syge, når de har mistet en nærtstående ved et dødsfald. Og det hører måske igen sammen med den måde, jeg arbejder med sproget på, som altså er en slags koncentrater. På samme måde arbejder jeg med eksistentielle koncentrater, kunne man sige. Altså i mine bøger er der ikke mange måltider eller folk, der børster tænder. De er der, hvor eksistensen sådan syder og koger. Det er måske lettest at fortælle om den bog, der hedder Vivian. Der blev jeg inspireret af en dokumentar, der hedder Finding Vivian Maier, om den amerikanske gadefotograf Vivian Maier, der blev født i New York i 1926 og døde i Chicago i 2009. Det særlige ved hende var, at hun aldrig fremviste sine fotografier, mens hun levede, men postumt, altså har efterladt sig et enormt fotografisk værk. Da jeg så den dokumentar, der blev jeg interesseret i hendes liv af flere årsager. Jeg tror, der skal mange drivkræfter til for at starte på en bog. Vivian Maier, hun var barnepige privat. Da jeg var barn, havde jeg også barnepiger, selvom jeg voksede op i en treværelses lejlighed med mine forældre. Så blev der sat en skillevæg op i mit værelse, så boede jeg på den ene side og barnepigen på den anden, fordi min mor skulle have fred til at studere, og min far var på arbejde. Så det, at hun var barnepige, det virkede meget pigerne på mig, fordi det åbnede et erindringsrum omkring barnepiger i mit eget liv. Samtidig så var hun altså fotograf, og fotografi har aldrig interesseret mig, så jeg tænkte, her er en mulighed for mig for at fatte interesse for fotografi. Jeg vil nu også sige, at jeg blev overvældet af skønheden i nogle af hendes fotografier fra gaden. Det, og så den form, som dokumentaren havde. Man mødte en række talking heads, som ligesom tilsammen gav et portræt af Vivian Maier. Og den form, den adopterede jeg og transporterede ind i min egen bog. Så altså på en gang to ting, der pirrede mig ved det indholdsmæssige, og så en form, hvor jeg tænkte, her har jeg formen til min roman. Så meget motivation skal der på en eller anden måde til for at begive sig ind i et stort projekt. Så det var en form for karakter. Så jeg skrev en stor bog, der hedder Selskabet, den her gefærden. Der møder man seks personer fra middelklassen. I deres sådan eksistentielle højdepunkter, kærlighed, død, forelskelse, sygdom, venskab ikke mindst. Det er en bog, der handler meget om venskab. Og det var jeg glad for at skrive om. Også i en tid, hvor relationer og ægteskaber, det er noget svært noget at have med at gøre. Ikke? Jeg er selv blevet skilt to gange. Men venskaber, det er noget, der består i modsætning til ofte kærlighed. Ikke? Så den bog er en slags hyldest til venskabet. De her seks mennesker, de er venner. Når det er eksistentielle højdepunkter, jeg interesserer mig for, så er det nok, fordi jeg er interesseret i intensitet. Dels fordi jeg er dannet af en litterær tradition, der er
interesseret i intensitet. Altså modernismen, især den del af den, som Virginia Woolf og Sylvia Plath repræsenterer. Og så fordi, at når man møder mennesker på tidspunkter, hvor deres liv forandrer sig, så er det som om, at man møder en tilspidset udgave af dem. Og det interesserer mig. Og det kommer jo så til at svinge sammen med det her sprog, altså, som forsøger at så præcist og koncentreret som muligt overhovedet at lægge sprog til sådan nogle menneskelige tilstande. Nu kommer det til at lyde som om, at det er meget alvorligt, men det er jo indimellem også forholdsvis morsomt. Og i mange af mine bøger har jeg fester med og beruselse, som jo også er tilstand, hvor folk kommer ud af sig selv, og hvor man kan se dem på en anden måde. Altså udfoldet i udfoldet og ud af sig selv på en gang. Det er jo umådeligt, hvordan litteratur påvirkede mig. For eksempel i mit syn på andre mennesker. Og det håber jeg også, at mine bøger kan gøre. Så hvis man forestiller sig, som man samtidig har gjort i historiens løb, at forandring starter ved det individuelle, så har jeg en mulighed. Men jeg tænker ikke på det som en intention. Men jeg tænker, at det er noget, der altid vil ske, hvis litteraturen er god nok. At man kommer til at se ting anderledes og tænke anderledes. Det er den store mulighed, litteratur har, prosa, at man inviterer læseren ind i en bevidsthed, en karakters bevidsthed, som er farvet af forfatterens tilgang og sprog. Og ved at være inde i et andet menneske, så kommer man selvfølgelig til, eller vil jeg tro, det gør jeg selv. Så bliver jeg kastet tilbage i mit eget liv og min egne situation og mine egne fortolkninger af eksistens og samfund.